Yeah! Okay, hvad så alle sammen? Og velkommen til Happy Wheels! Episode 7. I den her episode har jeg lovet, i hvert fald til at starte med, at spille nogle baner af en, der kalder sig Total. Jerk-faced. Jeg kan ikke skrive mere end det. Der er en character limit på søgefunktionen. Det synes jeg virkelig er... det er fandme underligt. Jim Bonacci. Du ser ikke med, men du skal fikse det. Lige nu. Lige nu. Nå, han fikste det ikke. Sådan er det. Vent lige et øjeblik. Første den hedder Water. Og så er der Authors Comments. And air. Okay. Jeg skal lige okay. Det spiller vi. Wee! Nej, jeg mistede mit ben! Der kommer en gummiand. Gummiand, jeg bader. Jeg synger altid bad. Tak. Okay. Hvad er der ved det her? Yeah! Flips. Yeah! Jeg drukner! Jeg drukner! Okay. Lad os finde en til. Longest pogo lip. What the fuck? Happy Wheels HTML. A fatal exception. Zero byte occurred that you may have a fail in JavaScript, or you have to get the latest Flash player, the current Flash player. Wow. Jeg trykkede bare space. Ustabil. Kængurukælde altså. If this happens again, be sure you wear your mom's underwear. Okay, vent lidt. Kom, vent lidt. Hæng lige på. Jeg skal lige ind og have min mors undertøj på. Mor! Hvor har du dit undertøj? Sådan. Nu er det klar. Okay, lad os finde den næste. Der. Lambo. Det var forkert. Det var ikke en... Okay. Hvor var den henne? Jeg så en. Okay, sniper. Hvor ham her? Jump to shoot. Jeg kan ikke rigtig se, hvordan... Skal jeg bruge en anden? Ham her, selvfølgelig. Jeg gjorde det! Fuck, hvor vildt. Hvad med Santa? Så kommer man også ind på den anden side. Okay, hvordan? Hvis det der, det er zoomet. Ved du hvad, whatever. Wow, de bliver bare ved med at... Julemand! Hvad laver du? Er du okay? Får jeg julegaver i år? Okay. Det behøver ikke være sådan omkring det, vel? Er der flere?
Der var sgu ikke nogen her. Næste side. Er der nogen her? Kom on. Er der bare slet ikke flere? Nå. Jeg prøver lige en til side, og hvis der ikke er flere, så går vi videre til næste. Eller så går vi videre til noget andet. Okay, der er ikke flere. Oldest. Så kommer den der... wait. Anytime. Lad os prøve at se, fordi jeg vil gerne prøve... ja, den her, den er så... den er faktisk... Selvom den er ikke er så spændende, så er den rigtig godt lavet. Yay! Ej, prøv lige at se, hvor smuk det er, altså. Har Jim Bonacci ikke en character limit med alt det her, fordi han må da have brugt sindssygt mange forskellige former. Prøv at se, hvor smukt det er. Det er fantastisk jo. Og så er der lige sådan nogle... det er faktisk... han er god til sit eget spil. Ah! Nej! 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 Kom videre. Yeah. Nej! Lidt sværere vej det her måske. Kom nu. Sådan der. Kom nu. Videre. Hvordan kommer jeg? Sejt. Yay. Shit. Jeg blev lige bange et øjeblik. Ah! Jeg blev bange. Yay. Nej, hvor er det fint. Woohoo! Wow. Holy fuck. Ah! Nej! Nej! Hvad sker der? Nej! Ah! Nej! Hold da kæft. Okay. Vi siger sådan her i stedet for. Fordi at... Ja. Smash and grab. Woohoo! Nej! Nej! Jeg fik ham ikke! Nej! Nej! Okay, vi prøver igen. Tom! Yeah! Nej, så fik jeg... Døde han? Håber virkelig, han døde, ellers var det der godt nok spild. Nej! Mine arme! Nu kan jeg jo ikke få fat i ham. Nå. Whee! Au, for helvede. Godt der! Vi prøver igen. Wow! Kom så, kunder! Smash that bitch! Hold da kæft. Nej, jeg røg for langt. Nej. Yes, jeg var lige ved at vinde. Holy fuck. For helvede. For fanden da også. Det gør altså ondt. Okay, vi tager bare et andet level nu. Babulat throw. But first, let me take a selfie. Let me take another selfie. Let me take another selfie. Er der ikke en? Kan jeg ikke ramme ham derovre? Fuck, nej. Få ham, tag ham. Nej. Okay. Tim! For helvede! Yay! Så skal vi prøve igen. Vi skal lige have fat i Tim. Kom her. Nej, kom her. Så, ja. Kom her. Hvad er Babolat egentlig? Det er måske bare, er det bare mig, der er dum, men jeg har ingen idé om. Okay. Tim! Det er jo ikke sjovt. Jeg skal have fat i Tim for helvede. Tim Saxo Bang. Kom. Sådan. Sådan. Okay. Op med dig, din... Kom nu!
skal jo dø! Tim! Han skal jo dø! Nej! Kjeld! Din fede faggot. Kom nu, Kjeld. Du kan godt. Okay, for... For helvede. Nej! Okay, tag fat i den. Nej! Fuck. Yeah! Gider vi ikke mere. Fuck Tim. Han må klare sig selv. Trampoline? Det skal være den gamle mand. Hey! Woohoo! Woohoo! Flips! Flips for days! Woo! Au! Au, mit ben! Flips! Flips! Wow. Flips for days! Woohoo! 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 Skal jeg prøve at vinde banen? Hvad snakker I om? Woohoo! Fuck. Nej, tag fat i dem. Man kan ikke tage fat i dem. Holy mother. Nej. Au, for fanden. Nej. Nej, så tæt på. Kom nu. Ole. Gør din mor stolt. Tag fat i den, Tag fat i den. Nej, Ole, du gør din mor meget skuffet. Jeg kan godt sige dig. Victory! Du gør din mor stolt. Okay. Super Sordo! Hey. Nej! Godt din! Yeah! Woo! Nej. Nej, godt din idiot! Okay, jeg skal lige dræbe Superman. Hey! Kom så. Det. Yeah! Ram mig! Okay, jeg har et forsøg. Fuck! Tim kan ramme mig, jeg gider ikke. Okay, Santa Kids. I'm having a baby. What? No! Go gaga. Now we're parents. No! Yes. Will you marry me? Hvad laver den mine der? Hey. I'm having a baby. What? No! Okay. Now we're parents. No! Yes. Will you marry me? Spille gamle og døde eksplosioner, atombomber og smileys og vipper og en sten der falder. Will you, Timmy, take Rose to be your wife? Will you, Rose, take Timmy to be your husband? Yes. Now you may kiss the bride. Jeg gider ikke se på det lort. What the fuck? Fanskidt. Nej! Mine ører! Jeg ved godt, I ikke kan høre det, men der kommer bare sådan... Og det er bare skide irriterende. Boom! Motherfuckers. Okay, Gravity 2. It's a demo. Whee! When gravity is flipped, flip the character upside down. Det er da smart. Det er da bare skide smart. Det håber jeg, han laver noget med. Okay. Great glitch jump. Oops. No! Oh, fuck. Wee! Holy shit! Wee! Oh! Der var en væg. Helt ærligt. Jeg røg over det hele. Så fortjener jeg også min
Okay. Ui. Boing. What? Ui. Oh, fuck. Nej. Jeg er ikke Justin Biebers manager. Sådan, okay. Det gad jeg faktisk godt, så havde jeg sikkert røven fuld af penge, men kun derfor. Nej! Woo! Oh. Ja. Okay, kom så. Du kan godt. Jeg stoler på dig. Jeg vil blive meget stolt, hvis du bare vil gøre det. Den her ene gang. Hvis du bare lader være med at skuffe mig. Den her ene gang. Yeah! Det her det er så irriterende af dem her. Ej, den er så svær, den her, altså. Den er så svær. Jeg tror næsten ikke, jeg kan komme igennem den. Yeah! Okay. Den er... Oh, fuck. Great! Den skal jeg lige igennem. Oh. Tilbage med dig. Nej. Tilbage. Ja. Sådan, det er godt. Oh, nej. Fuck. Okay, kom så. Kom. Ind igen. Okay, nu skal jeg være Chuck Norris. Jeg bliver aldrig Chuck Norris. Yeah! Fuck! Do the worm! Yeah! Nej. Hvad skete der? Hvad sker der, hvis? Alligevel, hvis... Nej. Hvad fanden gør jeg nu? Jeg gør sådan der, og så... Nej. Fuck! Nej! Køl! Du gør mig ikke stolt! Holy shit, jeg hoppede højt der. Nej, mit hoved! Nej, Kjeld, din fede... Agent! Der er lige tid til 1 til level, og så er det stoppetid for i dag. Kunne det være bedre? Så slutter vi lige af med et rope swing. Nej, hvad fuck er det? Wee. Wee. Fuck. Flips. Woohoo. Yeah. Kom så. Hold fast i den. Gå der. Nej. Se, du kunne have gjort alle stolte af dig. Du kunne have været en helt. Du kunne have været en helt Gunnar. Men du valgte at være en fed faggot. Når jeg siger faggot, så mener jeg kødbolle. Bare så I ved det. Gunnar. Nej, slem. Okay. Gunnar. Jeg ved, at vi... Gunnar! Du er fantastisk! Du er en helt! Gunnar er en helt! Det er det sidste, jeg vil se. Nej, det er det ikke. Okay. Tak fordi I så med alle sammen. Det har været en fornøjelse op til... Men jeg smutter. Hej.